Velkommen til denne Power Talk om, hvordan I kan skabe markant vækst ved at opbygge en mere effektiv lead-kultur hos jer. Når vi er ude og snakke med virksomheder og nævner ordet lead-kultur, så svarer de ofte, lead-kultur, det har vi allerede. Vores påstand er, det har de ikke. De har måske nok delelementer af en lead-kultur hos dem, men en effektiv og værdiskabende lead-kultur, det har de ikke. Der er 3 nøgleord i mit indlæg. Der er hele salgskæden, typisk B2B virksomhed, fødekanalen til salg, altså hvordan genererer vi leads til vores sælgere, og så selve nøgleordet lead-kultur, som jo handler om adfærd i hverdagen, hvordan genererer og håndterer vi rent faktisk leads hos os. Salgskæden indeholder nogle trin, en målgruppe, som vi gerne vil ramme, nogle lead-kanaler, som skal ramme målgrupperne, nogle leads, som kommer fra lead-kanalerne, den del, vi kalder fødekanalen til salg eller lead management. Og så rører vi over i selve salgsprocessen eller pipeline management-delen, hvor sælgere holder møder, de giver tilbud, bygger pipeline op og lukker ordre i sidste ende, så de forhåbentlig når deres salgsmål. Vi har analyseret på mere end 2.000 virksomheders salgskæde over de sidste 3-4 år, og kan se, at 9 ud af 10 virksomheder har svage led i den her kæde her. Det handler om, at de ikke får nok gode leads, det handler om, at de ikke holder nok gode møder, og det handler i høj grad også om, at de ikke er gode nok til at følge op på alle deres tilbud. Vi ved, at 3 ud af 4 virksomheder ikke bryder deres lead-mål ned. Hvor meget vil vi sælge for? Hvor mange leads har vi rent faktisk brug for vores lead-kanaler? Vi ved også, at 85% af virksomhederne ikke har styr på lønsomheden i deres lead-kanaler. Og vi ved også, at langt de færreste, kun cirka 20%, har en klar, entydig fælles definition på, hvad er et godt lead. Og det er klart, at når man ikke ved de her ting, så går det ud over i første omgang kvaliteten i vores salgsproces, hele salgskæden. Det påvirker vores konverteringsrate, vi sælger mindre. Det betyder, at vi ikke får det salg, som vi rent faktisk fortjener, ud fra de ressourcer, vi har. Og i vores verden, så vil de fleste danske virksomheder kunne vækste med 10-30% alene ved at kigge på denne her kæde, finde de svage led og gøre noget ved dem. Ofte er fødekanalen til salg rigtig svag hos mange virksomheder. Man har ikke sådan et skarpt billede af, hvor er det, hvilke segmenter har vi det største potentiale. Hvad er det for nogle lead-kanaler, der er de primære for os? En virksomhed bruger typisk 6-10 lead-kanaler her i Danmark. Mere eller mindre bevidst. Og har vi så styr på de leads, som de lead-kanaler genererer? Eller taber vi nogle af dem på gulvet? Tænk over de her onde spørgsmål, vi listede her. Ved I rent faktisk, hvor mange leads I genererer? Ved I, hvad for nogle lead-kanaler de kommer fra? Ved I, at I registrerer og får fulgt op på alle leads? Og ved I, at I ikke taber eller taber et begrænset antal leads på jorden? Mange andre virksomheder svarer desværre negativt eller svagt på de her spørgsmål. De ved det rent faktisk ikke. Vi har lige lavet en lead management-analyse sammen med Business Danmark med 690 virksomheder, der deltog. Og der kan vi dokumentere, at der er en klar sammenhæng mellem, hvem der har de høje konverteringsrater, og så udviser en bestemt adfærd. For eksempel er de virksomheder, som har de bedste salgsorganisationer, de er kendetegnet ved, at man sætter mål for sine lead-kanaler, og man kvalificerer sine leads objektivt. De konverterer faktisk 41% af deres leads til kunder, mens dem, der har en væsentligt sværere adfærd i deres salgskæder og i deres fødekanal til salg især, konverterer kun 23%. Samtidig så er dem, der er gode, de taber kun ca. 13% på gulvet, mens dem, der er dårlige, taber 30%. Og bruger vi de 2 tal til at kigge på, hvad de får ud af deres leads, så skal supersalgsteamsene altså kun have 100 leads for at nå et bestemt salg, men den tilsvarende dårlige salgsorganisation skal generere 180 leads for at nå det samme salg. Og det tager de selvfølgelig en masse penge på. I praksis kan man hurtigt omsætte det her til, at de faktisk tager 1 million på gulvet om måneden, altså 12 millioner om året. Og det er jo rigtig ærgerligt. Så er vi fremme ved lead-kulturen. Kultur handler jo om adfærd. Det handler om, hvordan vores medarbejdere agerer i hverdagen. Tænker vi, taler vi og skaber vi rent faktisk gode leads? Er det en del af det at arbejde i virksomheden, at man bidrager til salg? Og der er jo en række medarbejdere ud over sælgerne, som har en rigtig god kundekontakt. Det er for eksempel de interne sælgere, dem der sidder i kundeservice. Det er teknikerne, der er ude at køre og få vores produkter til at virke ud hos kunderne. Og det er også produktspecialisterne, som ved meget om, hvordan og hvad kunden skal vælge for at få den bedst tænkelige løsning.
Alle de her medarbejdere har jo en super god kontakt med kunderne. De har ofte kendt dem længe. De har en høj troværdighed, fordi de har løst problemer for dem. Og det betyder jo så også, at de i den dialog, hvis de ved, hvad de skal gøre, så har de rent faktisk en super mulighed for at generere nogle gode leads til de eksterne sælgere. Timingmæssigt ved de, hvornår de skal spørge. De kan spørge dybt, fordi at de kender kunden og kan tillade sig at stille nogle af de her frække spørgsmål her. Har I penge? Hvornår vil I gerne have løst problemet? Og så videre, og så videre. Er du beslutningstager? Og hvad man nu ellers skal finde på af gode spørgsmål for at kvalificere et lead, sådan så, at den eksterne sælger har nemt ved at konvertere det til en salgsmulighed. De kan også nemt åbne døren for sælgerne, de eksterne sælgere, ved at sige, er det okay, at vi rent faktisk, at jeg beder en af vores eksterne sælgere om at kontakte, og det vil det ofte være, kvad den relation, de allerede har. Og så er det meget nemmere for en ekstern sælger at komme i spil. Og ofte ser man også, at de her funktioner rent faktisk kan sælges selv, når først de bliver bevidste om, at det kan de faktisk gøre, og det er okay at gøre det. Vi arbejdede for en kunde, som modtog 4500 opkald om måneden, konverterede til 45 leads, rigtig skidt konverteringsprocent, 1%. Vi trænede dem i at arbejde med mål og deres kompetencer. Hvordan spørger jeg? Hvornår spørger jeg? Vi udfordrede dem på deres komfortzone. Er det okay at stille de her spørgsmål? Og arbejde med rent faktisk at gøre det over telefonen. Og så fik de også noget værktøj til at arbejde med det og til at følge op på det. Relativt begrænset indsats på få uger kunne løfte dem fra de her 45 leads til 160 op til 200 leads om måneden. En stigning, som holder også den dag i dag. Og som kunne omsættes til, at de rent faktisk solgte for 7 millioner kroner mere. Med en ganske begrænset omkostning, fordi vi regnede ud, hvor meget tid medarbejderne rent faktisk skulle bruge på at generere den omsætning, og det landede på små 120.000 kroner, fordi at de kun lige skal bruge et par minutter hist og pis på at kvalificere, og så giver de ellers leadet til sælgeren, og så er det sælgeren, der kører salgsprocessen. Så der er en rigtig god business case på denne her lead-kanal, og det er også derfor, vi siger, at i vores verden er det, vi kalder den intern fangster. Den er effektiv, den er nem at aktivere, og den er værdifuld. Forstået på den måde, at du får svært ved at finde en anden lead-kanal, der kan generere den samme mængde leads for så begrænset, gode leads vel at mærke, for så begrænset en indsats. Så må man så undre sig over, at det kun er 10% af de danske virksomheder, der bruger denne her lead-kanal. Og det tror jeg hænger sammen med to ting. De ved rent faktisk ikke, hvad de går glip af. Og det næste er, hvis de har en fornemmelse af det, og det er der så nogen, der har, der godt ved, at vi burde kunne få nogle flere leads ud af vores medarbejdere, de ved bare ikke, hvordan de skal få dem til. Og det er faktisk ikke så svært. Vi arbejder i sådan nogle forløb med at give dem de her kompetencer, der skal til, få sat nogle mål, så vi har noget at tage sigte på, give dem et værktøj, som ligesom fastholder, og som også er med til at synliggøre, at nu har vi besluttet os for, at hos os skal man også have en lead-genererende adfærd. Man kan godt bidrage til salget, selvom man ikke er sælger. Og når vi får det ind på ryggraden et eller andet sted, så kan vi altså generere denne her meget attraktive business case. Men det kræver lige en lille ledelsesindsats. Og noget af det, der er rigtig vigtigt at være opmærksom på, når man skal udvikle sine medarbejdere til at have den adfærd, de skal være med til at definere, hvad der er godt lead. De skal trænes i, hvordan de spørger, og hvornår de spørger i en samtale med en kunde, der måske også kunne blive et lead, eller et rent lead, nysalgslead. De skal have lov at sætte sig deres egen mål, fordi det er sådan set ligegyldigt, om de genererer et lead en måned, eller 5 leads. Kan de generere et, så kan vi også stille og roligt løfte dem til at generere flere. Så vi skal rose dem i forsøget, mere end den første måned, at de når et bestemt mål. Så skal vi gøre det nemt. Det vil sige, at de skal have et værktøj, hvor de kan registrere og kvalificere leadet, i stedet for at måske sende det på en mail til en eller anden, og så hører man ikke mere om det. Så får vi det ind i et system, og så ved vi, at der rent faktisk er nogen, der tager hånd om det her lead, og på et tidspunkt får vi at vide, der er kommet noget godt ud af det, eller det blev måske ikke til noget. Men vi ved, at der i hvert fald er forsøgt, og det mest demotiverende, det er, hvis man afleverer et lead, og så aldrig hører noget om det. Og sådan foregår der rent faktisk i mange virksomheder i dag. Det er noget skidt. Man skal sørge for at få givet sin feedback til dem, der er så flinke, at de genererer leads til en. Og så skal man selvfølgelig også arbejde med sin synlighed generelt. Altså at følger vi op, belønner vi en eller anden form for bonus, giver vi denne her feedback, jeg nævnte, og lærer vi af vores fejl og erfaringer over tid, sådan så vi alle sammen får et løft. Så kan vi skabe en stærk lead-kultur. Og der er også en pointe omkring, at man skal finde nogle specifikke kulturbærere. Vi arbejder med 2 typer. Dels ambassadører, det er jo selvfølgelig medarbejdere selv. Nogle er bedre end andre, der skal man selvfølgelig vælge dem, der vil gå foran og vil bidrage positivt. Og så skal man også kigge på at have et værktøj. Fordi det at
implementere et værktøj, det viser, at man vil som ledelse, og det viser også, hvordan man rent faktisk performer, fordi man kan bruge sådan et værktøj til at visualisere sin lead-kultur. Vi har lavet sådan et værktøj, fordi vi ved jo, at mange virksomheder har et CRM-system, men de færreste af de her medarbejdere bruger CRM-systemet. Så der kan de ikke aflevere deres lead. Og hvis vi ønsker at gøre det på en systematisk måde, så er det ikke godt, at de ender på en voicemail eller en post-it-blog eller et eller andet. Så vi skal have et eller andet værktøj. Appen er genial til det formål. Vi har lavet sådan en The Lead-app, som man kan have på sin smartphone eller sin tablet, sådan så man altid, uanset hvor man er henne, så kan man registrere sit lead, man kan kvalificere det. Det er nemt lige at hakke af med nogle kriterier, som vi har sat op på forkant, som er relevante for den virksomhed. Så har vi kvalificeret, og så kan vi aflevere leadet til et CRM-system, som andre sælgere så typisk bruger. Og så kan de gribe bolden og følge op på lead. Der er mål i appen, og dermed også en mulighed for at vise, om den enkelte medarbejder performer, som vi har besluttet, at de skal, for at give deres bidrag til, at lead-kulturen lever hos os. Så set med vores øjne, en rigtig god business case, en relativt simpel proces, hvor man over få uger kan aktivere denne her lead-kanal og gøre den til den mest værdifulde lead-kanal. Man kan understøtte med nogle værktøjer, noget fokus på nogle ambassadører, sådan så at man allerede i et pilotprojekt kan skabe en rigtig, rigtig god business case. Og det betyder jo sådan set, at man på relativt kort tid har bygget en ny og stærkere lead-kanal, end det man har været vant til. Og det allerbedste kan man næsten sige er, at udover at man opbygger en ny og stærk lead-kanal, så får man en afsmittende effekt, fordi at den adfærd, den kompetencer, man får betydning for, hvordan man agerer i sin salgskæde fremadrettet. Hvordan man bruger de andre lead-kanaler. Hvordan man håndterer leads for de andre lead-kanaler. Fordi så begynder man også at holde op med at tale dem på gulvet. Og så selvfølgelig den gode effekt der, som en bedre fødekanal til salg har for selve salgsprocessen. Kommer der kvalitetsleads ned her, så bliver konverteringsraten og lukketiden på leadsene, den bliver bedre, og dermed får man også et øget salg på kortere tid. Hvis du har lyst til at teste, hvor gode I er på jeres lead-kultur, så har du mulighed for at gå ind på onmarket.dk. Der har vi lagt sådan en lille test der, hvor du kan teste din lead-kultur. Det tager et slag på tasken mellem 7 og 10 minutter, og så har du et billede på, om du også, ligesom de fleste andre danske virksomheder, har et markant potentiale i at arbejde med at gøre din lead-kultur mere effektiv. Tak.